Utrolig skrå. Der kan hælde meget mere, altså. Prøv at se, det fylder sig op, du kan godt hælde. Ja, det gør det inde i røret. Det kan vi ikke gøre i røret. I det røret, der er plads. Ja, men der er masser af plads. Nu er han oppe at køre, han er. 25 sekunder. Den drøber. Der bliver meget mindre skub på den her, eller hvad? Det kilder på tungen lige der, hvor jeg får ind, ikke også? Ja, den passer meget godt med 5 øl, hvis du får det hele liv. Jeg har. Der kan i hvert fald. Fordi så må de jo live over. Så nu er Han skulle bare overgå mig, det var derfor. Nej, det er klart. du kan jo stadig nå det med 5 jo. Okay, det er rimelig svært, men det sidste er op. Der er du noget tilbage. Skal lige se om det... Prøv at se, hvor meget øl der i, mand. Fjern hænderne, Michael. Så skal det bare give los, mand. Der er ingen skum på, så der skal bare hældes i. Go! Han knæger bare. Ned med det, ned med det. Kan jeg godt? Der er mere at give jer. Kom der! Det... Du kan op med 3 tårer, så! Ja, det skal på Facebook, den der. Han gav op med 3 tårer. Han gav op. Eller med 3 øl. 3 øl gav han op. Sebastian Paul, der kan ikke komme på Facebook længere, det var over 200. Fuck, det var klart, det jeg brændte med. Ej, hvor det stinker det der, mand. Ej, hvor der bare lugter. Ej, hvor det lugter det Ej, der. der lugter bare røg. Hvad sker der nu, mand? Jeg skal lige ud og toilettet. Hvad lugter der? Jeg lige... Ej, jeg når lige på. Jeg skal lige ud til det. Det var en af alene på grund af ham. Tag mig i den her ølbok her. Skal vi...